Det er mega fedt at studere brasilianske studier, fordi at der er mulighed for, at man kan komme ud at rejse, at man kan komme til Brasilien og lære portugisisk i Brasilien. Det bedste ved at studere brasilianske studier, det er for mig, at jeg dyrker min passion, som er landet. Og altså får lov til at dykke rigtig meget ned i de emner, som jeg synes er mest spændende. Brazilista's program is about applying knowledge about Brazil and the Portuguese language to real-world problems and international issues. The student obtains proficiency in the fifth most spoken language in the world, and they learn about Brazilian history, culture, society. So the focus is Brazil, but much of our research and teaching concerns transnational and transregional connections. Vi har beskæftiget os med den brasilianske kultur selvfølgelig, hvor vi dykker ned i forskellige emner om Brasilien og hvorfor tingene er, som de er. Vi har nogle virkelig dygtige undervisere, som er virkelig dygtige til at sådan formidle deres passion for faget. Brazilian studies prepares students to think critically and articulate persuasively on a range of subjects, including migration, urbanization, economics, and government and environment. The program provides students with important conceptual tools from the social science, cultural studies, and it's applied and it's project-centered. Noget af det, der har overrasket mig allermest ved brasilianske studier, er, at holdene er meget små, så der er en sådan ret tæt kontakt mellem underviser og studerende, hvilket man godt kunne tænke ikke er så fedt, men det er egentlig rigtig fedt, fordi der er mulighed for at blive set og hørt, og det ligesom skaber et stærkere sammenhold. Jeg er ikke i tvivl om, at det her studie det åbner mange døre. Og for mig ville jeg være glad for, hvis jeg kunne lave noget, som er meget sådan sprogligt orienteret. Så hvad end det er at være tolk, eller hvad det nu skulle være, det ville jeg synes var rigtig interessant. Det, jeg har fundet ud af ved at læse brasilianske studier, er, at der er rigtig mange muligheder for, hvad man kan gøre på den anden side af studiet. Det kunne være fedt for eksempel at være en bro på en eller anden måde mellem Brasilien og Danmark.